dag er vi hos de herrens trommeslager, Lord Ulrik Nilsson, og velkommen til, Lord. Tak. Kan du ikke kort fortælle os lidt om, hvad er du spiller på? Jo. Jeg spiller på, det er et trommesæt, og det er mærket GMS, som man kan se hernede. Og det er et mærke, som det er ikke så kendt i Danmark faktisk. Og det var et, jeg opdagede, da jeg var i USA for 20 år siden, eller lidt mere. Og jeg vidste godt, at det eksisterede, men jeg har aldrig set det. Men så var jeg derovre, og så jeg sådan et sæt, og tænkte, at det skal jeg have. Og så bestilte jeg det derovre og fik det sendt hjem. Og så har jeg faktisk spillet på GMS lige siden, og det er ikke fordi, at det er meget eller bedre end noget andet. Altså, det er lige så godt som DV eller ja, alle de andre mærker, ikke? Men jeg synes, det er meget fedt, at det, at der ikke er andre, der har det i Danmark. Jeg får mange spørgsmål netop på grund af det også, og det synes jeg er meget sjovt. Det er ahorn 3, det er lavet af, og det er, det er 8 lag. Og det er også det, der er altså, normalt i topserien inden for andre mærker. Så der er ikke noget specielt i det, andet end navnet. Jeg kan sige lidt om min opstilling, for den er lidt utraditionel. Jeg står op og spiller trommer, så derfor så har jeg også hævet trommerne lidt mere. Hvorfor står jeg op? Det er også noget, der er nogen, der spørger mig om ret tit. Ja, hvorfor gør jeg det? Altså, der er jo ikke nogen regler for, hvordan man, hvordan man skal spille på et trommesæt, ligesom alle andre instrumenter. Jimi Hendrix, han vendte han ikke strengene om eller et eller andet. Og spillet omvendt. Så der er, der er ikke nogen, der siger, sådan skal det være. Men det kom af, at en gang, før jeg kom med i De Herren, der underviste jeg på en musikskole i trommer. I trommesæt, og det var sådan en hel dag, og der havde jeg et trommesæt stående, og så blev jeg bare træt af at sidde ned hele dagen. Og så satte jeg det op, og så kunne jeg stå op og undervise. Så kunne jeg stå og vise nogle rytmer til eleverne. Selvfølgelig så kunne man... Er der nogle rytmer, man ikke kan spille, når man står op? Fordi at trommesættet består af en hi-hat, som kan åbnes og lukkes. Og det kan man ikke gøre samtidig med, at man bruger stortrummen. Så kan man ikke. Så står man helt akavet. Men så kan man gøre det, at jeg har to hi-hats. Hvor at, de har forskellige størrelser. Den, jeg har i højre side, den er 14 tommer. Og den, jeg har i venstre side her, den er 13 tommer. Og der gør jeg det, at den ene har jeg lukket helt. Og den anden... Jamen, jeg løsner den her, og så hiver jeg op i den her pind og strammer den. Og så er den lukket helt, ligesom hvis jeg havde foden på og lukket den. Og så gør jeg det med den anden. Enten så løsner jeg den bare uden at stramme den, så den har mere en åben lyd. Og så kan man jo variere, hvor man kan sige, i verset, hvor det skal være lidt mere dæmpet. Og så skifter man til omkvæd. Lidt mere åben hi-hat. Man kan også gøre det, at man den her effekt, skal jeg lige sige, den kan man jo netop heller ikke have. Hvor man åbner og lukker den med foden. Men man kan faktisk godt have nogenlunde samme effekt alligevel, hvis man bruger den anden. Fordi så kan man gøre sådan her. Så har man stadigvæk den samme lyd, som hvis man åbnede og lukkede den med foden. Og faktisk har jeg fundet ud af, at man behøver ikke, man kan godt få den lyd også, selvom hi-hatten er lukket, og så kun bruge én hi-hat. Og det er sådan noget, jeg har fundet ud af efterhånden. Så lyder det sådan her. Og det er alt afhængig af, hvor hårdt og hvor man rammer hi-hatten, hvor man slår på den. Og så har jeg også fundet ud af en ting mere, man faktisk kan gøre. Og det er sådan noget løbende, jeg har fundet ud af. Jeg startede med at stå op for, jeg tror det er 3 år siden, hvor jeg tænkte,
nu skal jeg prøve det. Og det lykkedes. Jeg klarede mig igennem en koncert, uden at der var nogen, der vendte sig om og kiggede mærkeligt, og de ikke kunne genkende, hvad jeg spillede. Og så tænkte jeg, det var et godt tegn. Og så, altså sidenhen har jeg så, hvad kan man sige, optimeret opstillingen løbende. Jeg har investeret i en masse claims, det kan jeg lige komme til bagefter, og nogle stativer, som kan gå højere op. Men tilbage til det med at åbne og lukke hi-hatten, der har jeg fundet ud af, at jeg kan faktisk godt åbne den helt. Sådan her. Nu er den åben. Og så kan jeg lukke den med hånden. For eksempel i With or Without You, der har jeg før, når vi har spillet den, der har det været et af de få numre i koncerten, hvor jeg blev nødt til at sidde ned, fordi den har... Ja, jeg kan lige prøve at spille det. Der er sådan en karakteristisk ting med hi-hatten, den siger. Men den her lyd, den kan jeg faktisk godt lave med hånden. Og så står jeg op, og så har jeg den så åben, ligesom hvis jeg sad ned. Og så lyder det sådan her. Så lukker jeg den med hånden på den måde. Det var lidt om hi-hatten. Så var det noget med clams og stativer, som hvad også... Hvad er clams for? Clams, det er... Ja. Her har vi en. Den her. Og man kan sige, at den her det er også en slags clamp, hvor trommen sidder fast på. Og så og de her også til mikrofonerne. Og det jeg kan gøre, det er, at jeg kan nøjes med at have to bækkenstativer. Det kan godt være, det er lidt svært at se nu, men faktisk alt det, jeg har stående her, det sidder kun på ét stativ. Og det gør, at det fylder mindre på scenen. Hvis jeg nu skulle have det, jeg har på det her stativ, hvis jeg skulle have det på hver sit stativ, så ville det være 1, 2, 3, 4 stativer, der skulle stå. Og de fylder meget. Benene, de går sådan langt ud. Men så i stedet for, så har jeg det hele sat op på ét stativ ved hjælp af clams. Og nu kan jeg lige prøve. Nu prøver jeg lige at tage bækkenet af. Her er en ting. Altså, der dukker hele tiden noget op i det her trommesæt, hvor der er en detalje, som jeg egentlig ikke kan forklare noget om. Lige det, jeg gør nu, det er, at jeg tager bækkenet af. Og der har jeg sådan nogle her, der hedder wingnuts. Og der presser man bare ind her, tager den op. Sådan der. Og så skal man så tage bækkenet op. Ja. Og det gør, at det går meget hurtigere at skifte bækkenet. Og så her nede under bækkenet, der sidder der så sådan en her, som er en dæmper. Og den dæmper faktisk bækkenet. Og det er i stedet for at skulle sætte, hvis man nu spiller i, vi spiller mange kirkekoncerter, eller i rum, hvor det ikke må støje for meget, der har jeg før sat gaffatape under bækkenet. Men der kan man få sådan nogle her i skumgummi, og man kan få dem i forskellige størrelser, alt afhængig af, hvor store bækkenerne er, og hvor meget de skal dæmpe. Og så dæmper det faktisk bækkenet, uden at det ændrer lyden. Det gør gaffa, det kan godt ændre lyden. Dæmper bækken, hvad betyder det? Det gør, at det ikke er så kraftigt, hvis ikke det må støje så meget. Støjer bækken meget? Ja, det gør de. Det gør de. Det er nok dem. De har en meget metallisk lyd, som meget diskant. Og det er et stort bækken, jeg har her. Det er sådan en 20-tommer. Det kan godt. Det er et 20-tommer ride, men jeg bruger det også som crash. Og det kan godt. Hvad er for på ride og crash? Ride er ligesom... Det bruger man ligesom... som hi-hatten, men altså man spiller 8. dele på det. Og crashbækkenet bruger man til at eat fill, eller til at markere en ny sektion, eller en ny, hvad hedder det, i sangen. Hvis der kommer et fill, så slutter man med et crash. Og ridebækken har mere sådan en, hvor man holder tempoet på. Men jeg bruger det både som crash og som ridebækken. Men nu har jeg lige taget det af, og så kan man faktisk se lidt mere selve stativet her. Der gør jeg så det, at jeg monterer, ja, vi kalder det også lidt et juletræ, fordi det har så mange arme, der går ud. Ikke? Så mit sæt består af to juletræer. Men det, der er smart, det er, at jeg behøver ikke at slå alle delene sammen. Altså, der er så få ting, jeg spænder af. For det gør det hurtigere at pakke sammen og stille op. Og så står det også på den samme måde hver gang. Det betyder også rigtig meget. Men der gør jeg så det, at jeg... vil spænde denne her af, hi-hatten af, som er en remote hi-hat. Det er en fjernstyret
Det kan jeg også lige vise bagefter. Og jeg vil tage trommen her af. Og så kunne jeg faktisk bare løse den her. Og så skulle vi forestille os nu, at hi-hatten ikke sidder her på, og trommen heller ikke sidder her på. Og denne her, den tager jeg også lige af, og det er bare lige at gøre sådan her. Så er den af. Og så vil jeg sådan set bare løse den her, og så tage det her op og putte det ned i stativkassen. Og så ændrer jeg ikke ved nogle af indstillingerne. Og det vil sige, at når jeg sådan skal sætte det op igen, så kan jeg sætte det op på samme måde. Og det er det samme herovre i den anden side. Der sidder så også mange mikrofoner på. Og det gør jo også, at det er nemmere at mic'e trommerne op. Ja, man sætter mikrofoner på trommerne. Det bruger vi hver gang, vi spiller koncert. Og så er det meget rart, at de kan sidde det samme sted hver gang. Og det kan de netop på dem her. Så tager man bare mikrofonerne af. Sådan her. Bøjer jeg dem ned sådan her. Og så vil jeg så kun skulle tage denne her tromme af. Og så kunne jeg så løsne her. Og jeg skal også lige have bækkenet af også. Og det er igen også meget hurtigt at tage, for så gør man bare sådan her. Og så er det af. I modsætning til den gammeldags fæson, hvor man har sådan en vingeskrue, man skal stå og skrue rundt. Og det tager lang tid. Og der er tit, det skal gå hurtigt. Så er det smart bare lige at have sådan en der. Men så vil jeg tage bækkenet af, og så kunne jeg bare løsne her. Og så tage det op og pakke det sammen. Min fjernstyrede hi-hat, som jeg har her. Altså i korte træk, så består trommerne af, eller mit trommesæt består af en standard opstilling. Lille tromme, tam, gulvtam, store tromme, hi-hat. Og så det, jeg kalder cocktail-sæt, som jeg har herover, som består af en effekt lille tromme. En piccolo, som både kan sige som en tam og som en lille tromme. Den bruger jeg nogle gange i Sunday. Og så har jeg en koklokke og en woodblock og en tamburin. Og så har jeg en ekstra hi-hat herovre. Det er den, jeg bruger enten som åben eller helt lukket. En ekstra stortrummepedal sat op, som også er fjernstyret, som man siger. Det er en dobbeltpedal. Og den har jeg så sat op her, sådan at jeg faktisk kan flytte mig lidt, så jeg ikke behøver at stå det samme sted og spille hver gang. Normalt så bruger man en dobbeltpedal, hvis man skal spille rytmer, hvor man har to store trommer. Men sådan bruger jeg den ikke. Jeg bruger den simpelthen til at kunne flytte mig og stå et andet sted og spille rytmerne på en anden måde. Og det har også lidt at gøre med, at jeg står op. Det er, så kan man blive inspireret til at spille tingene på en anden måde. Det åbner en masse muligheder, faktisk. Og man skal ikke være bleg for at eksperimentere med det. Men det er en fjernstyret stortrum, kan man sige. En dobbeltpedal. Og når man trykker her, så aktiverer den kølen, der så går ind herover. Og den anden, den sidder bare her. Og det samme med hi-hatten. Kan vi lige åbne den her. Over i den her side, der har jeg så en pedal. Når jeg trykker på den, så går hi-hatten ned herover. Og det vil være ligesom, hvis det var hi-hatten her, ikke? Der så sad den. En gang imellem, så bliver jeg nødt til at sidde ned. Og det er netop, hvis det er nogle rytmer, der kræver, at ja, hi-hatten skal være åben og lukket med foden. Så har jeg en stol her, som også er lidt speciel. Det er faktisk bare en flight case. Ja, en kasse. Og det passer nemlig lige højden. På et tidspunkt havde jeg en stol, som kunne sættes op ekstra højt op. Den gik i stykker. Og så fandt jeg ud af, at det mål, som den her kasse havde, det passer lige til det. Og så har jeg lavet en markering, så jeg altid ved præcis, hvor jeg skal stille den. Jeg vil lige sige noget også med hensyn til pedalen dernede. Det er, at jeg kan både spille her, hvor jeg sidder, som hvis det var et almindeligt sæt. Jeg gør sådan her. Og så kan jeg sidde, at jeg bruger denne her. Så jeg gør sådan her, jeg bruger den her pedal. Samme også, og så bruger den her over. Hvorfor gør det? Der har jeg fundet ud af, at der er nogen, altså YouTube sange består af mange forskellige, man kan ikke sige genre, men det er ikke bare én stil. Der er både hurtige numre, der er langsomme numre, og der er numre, hvor rytmerne er sådan lidt anderledes, end ja, man sådan normalt hører i en popsang. Og der er fornemmelsen også
i pedalerne her er også anderledes. Denne her er lidt tungere at træde ned. Og den her orden er lidt hurtigere. Og der kan det faktisk godt være, alt afhængig af hvor hurtig sangen er, der kan det godt være en fordel at skifte over og vælge at spille en hel sang med denne her pedal herover, i modsætning til kun at bruge den, som er lige ud for stortrummen. Bækner, ja. Bæknerne, der har vi her i venstre side. Crashbækner. Og det er et 18-tommer. Det er fra Anatolian. Også Anatolian her i venstre side. Hi-hat, 13-tommer. Og i den anden side, der har vi også et Anatolian, 14-tommer. Og mit ridebækken er et 20-tommer, det er et Sabian. Altså, grunden til at bruge Anatolian, det er at have fundet ud af, at de lyder og føles ligesom Siljan-bækkener, som jeg egentlig har brugt førhen. Ja, som er et andet mærke, et meget kendt mærke inden for bækkener. Men de her, de føles på samme måde, og de holder rigtig godt. Og så er de ikke nær så dyre som Siljan-bækkener. Så hvis de knækker, så er de stadigvæk dyre, men de lyder godt, og de føles altså godt. Det har en kortere lyd, crash-bækkenet. I modsætning til ridebækkenet. Og det er også fordi, det er større. Og det er også lidt tungere. Og hi-hatsene, de har også lidt forskellige lyd. Og det kan jeg godt lide, at man ligesom også kan variere lyden. Noget andet, jeg har fundet ud af ved at stå op, det er, at trommestikkerne, som jeg bruger, der har jeg fundet et mærke, der hedder B-stick. De er lidt kortere end dem, jeg normalt har brugt. En af fordelene ved at stå op, er, at jeg har en bedre rækkevidde. Så derfor så behøver jeg ikke at have lange stikker. Men faktisk er det egentlig ikke så stor forskel, fordi den her den er 40,5 cm lang. Og normale trommestikker er måske 41-42, så det er ikke ret meget, det drejer sig om. Men der er alligevel en forskel, at jeg behøver ikke så lange stikker. Den her stik, den er også, den har en kort skulder her, som gør, at der er sådan ens vægt ud over hele trommestikken. Og det gør, at den egentlig, føler jeg, den arbejder mere selv, så jeg skal ikke bruge så meget energi på at spille og slå hårdt. For det klarer den sådan set selv. Man skal bare selv sætte den i gang. Og så er den, ja, det ved jeg ikke, om jeg fik med, den er også meget flot, synes jeg. Og den har også en speciel indgravering der. Og båndene her er egentlig meget karakteristiske også. Den kan man jo se, når jeg har lagt mærke til på mange billeder, at man jo faktisk kan se, hvad det er for en trommestik, selvom den er i bevægelse. Fordi man kan se båndene. Og det synes jeg er meget fedt, når man så gør sådan. Så kan man faktisk se. Kan man se, nå, det er en B-stik. Ja, den har de der to bånd. Egentlig så er det der med, at trommerne ikke fylder så meget, det tiltaler mig, at det er en minimal opstilling. Men alligevel, så er der bare nogle ting, jeg bliver nødt til at have, for at kunne spille alle YouTube-sange. Og det gør faktisk, at det ikke er så minimal igen. Men alligevel, altså egentlig ville jeg helst bare, hvis man kunne nøjes med en lille trum og en hi-hat og en stor trum. Men der er nogle sange, hvor jeg bliver nødt til at have den lille tamme og også guldtommen. Måske kunne jeg godt bare have nøjes med en, men for eksempel sådan et nummer som Where the Streets Have No Name. Der bruger jeg ikke hi-hatten, men der er det faktisk kun tammen, jeg bruger. Hvor jeg så spiller sådan her. I starten, der siger den, stortrum kører hele tiden. Men hvorfor så have to? Og der kan man sige, det kunne jo være fedt, hvis jeg bare kunne. Når jeg kun skal spille sådan der, så behøver jeg ikke have den der, så kan jeg bare bruge den, jeg har herovre. Men på et tidspunkt, så kommer lilletrummen med, og der er det faktisk lidt besværligt at skulle flytte hånden over. Og det hjælper så, at jeg har en tam her, hvor jeg kan gøre det. For der siger den sådan her. Andre eksempler på rytmer. Sådan der, ja. Der bruger jeg også piccolo-trummen. En anden ting ved, at den her er her. Jeg bruger den egentlig ikke så meget, men det åbner også muligheder for, at for eksempel sangeren kan gå om og spille med herom. Og til nød kunne han jo også
bruge stortrummen, fordi der også er en pedal her. Så spillede noget andet. Det kunne man også gøre. Men i Sunday for eksempel, der er der sådan en break i midten, hvor jeg spiller sådan en march-ting. Men altså, den starter jo sådan her. Så kommer stykket i midten. Woodblocken, den har jeg med, fordi at den giver sådan en trælyd. Og det er ikke altid, at ved at man slår på kanten af trommen, at det bliver opfanget af mikrofonerne. Så derfor så er det godt at have, at man kan lave en fortælling på woodblocken. 1, 2, 3. Og man kan også bruge den som et kantslag i stedet for. Det kan være lidt nemmere, når man står op. Ja, det er, hvor man lægger trommestikken på lilletrummen, og egentlig så skulle man vende den om for at få den bedste lyd, sådan her. Det kunne være sometimes you can't make it on your own. Der skal man bukke sig lidt mere ned, når man skal lave kantslag, når man står op. Og der kunne man så bruge woodblocken.